Velkommen til den her video i dag. Vi skal til slikpinden, vi skal teste vingummier og alt det. Så skal bare teste 3 ting. Jeg kan bare ikke huske helt navnet på dem. Starter med sådan en slikpind her. Ja. Men jeg kommer lige om et splitsekund. Ja, den her var tung, så det skulle lige ned. Så, hey. Fra 1 til 10. Hvad vil I synes om den, tror jeg? Den er rigtig god. Godt. Vi gider ikke at spise det med. Så tager vi lige en. Jeg giver den 1 til 10, giver jeg den 9 ud af 10. Så de her nu. Okay, de ser sådan her ud. Jeg skal lige gemme mit ansigt lidt, så kan I bedre se den. Den er i hvert fald sådan gul og rød eller lysrød-agtig. Meget sur i det. Ud af 1 til 10 giver jeg den 8. Så en meget med det der ligner lidt kød, som det ikke er. For jeg gad godt lige smage det. Jeg tager sådan en, der ser sådan her ud. Ligner sådan et granje. Der var lige noget plastik på. Okay, jeg giver den fra 1 til 10 giver jeg den 10 ud af 10. Så hej. Skriv ned i kommentaren, hvad I synes om den. Hej. Ved det.